Hej alle sammen og velkommen her til en meget kort video. Og det her det er for at se hvor mange aktive subscribers jeg har. Jeg vil gerne jeg har et link hernede i beskrivelsen, som I kan se. Det står øverst i beskrivelsen, og jeg vil gerne have at I går ind på det. Så får jeg se hvor mange aktive subs jeg har, og det er en reklame som jeg får penge for, og på den måde støtter I mig og får mig til at lave flere videoer og får mig til at købe nogle flere ting til min computer og sådan noget. Jeg kan få udbetalt pengene når jeg har over 200 kroner og sådan noget, så jeg vil kunne købe nogle ting til min computer. Men reklamen er for Internet Explorer Fast and Fluid, som I kan se her. Og hvis I ser reklamen, så minder det overhovedet ikke om noget som helst med Internet Explorer. Det giver faktisk ingen mening. Hvis I lige prøver at se den her, jeg vil rigtig gerne, altså jeg vil blive rigtig glad, hvis I ser den. Og ja, yeah. På den måde kan jeg også se, hvor mange aktive subs jeg har, der faktisk gider at høre på det, jeg har at sige og sådan noget. Ja, yeah. Se reklamen og gå tilbage her og like videoen. Eller gør det før, og så skriv en kommentar, hvad I synes om reklamen, og om den overhovedet har noget med Internet Explorer at gøre. Det var det for den her gang, og husk at like videoen, husk at kommentere, husk at subscribe, og ja, vi ses. Hej hej.